Jeg har en plan. Skide godt, Egon. Hvad er det? Det er en stor sag. Drejer sig om millioner. Kuppet over alle kub. Hvad er det, Egon? Sig det nu. Vi skal samarbejde med borgmesteren i Fagerskov. Netop. Jamen, det er jo storartet. Storartet. Det var så sandelig også på tide, at de kommer i bedre selskab, i stedet for at føjte rundt blandt småborgerlige millionærer og tarvelige dommetyve. Hvad er det, Egon? Sig det. Hvad skal vi? Vi skal sælge Fagerskov. Det fylde gods. Kan man det? Nej, ikke godset. Kommunen. Det kan man sgu da ikke. Nej, det kan man ikke. Og det er det, der er genialt. Fat i skødet på Fagerskov og sætter kommunen til salg på eBay på internettet. Det er jo skide smart, Egon. Nej, ikke hvis vi bærer os rigtigt ad. Egon, ved du nu hvad? Det kan du altså ikke. Hvad skal de søde mennesker i Fagerskov så gøre? Og hvad med Frisenborg og Ulstrup og Clausholm og Kollerup? Alle de pæne steder? Nej, det vil jeg altså godt nok også sige, Egon. Nej, Kjell. Det får du altså ikke lov til. Tid stille! Sindssyge kvindemenneske! Her kommer man med en genial plan, og så er man omgivet af hundehoveder og hængerøver. Amatører og skide spejler i lændige socialdemokrater. Ingen energi, ingen vilje. Så er det ene i vejen. Så er det andet i vejen. Pattebærn! Altså, Egon, meget har du budt os igennem alle disse år. Og hvad det bragt os? Andet end ulykker og menneskelige tragedier. Kig stille. Jeg finder mig ikke i. Og have sådan en hamlet og hænder op, måske nogensinde kunne finde ud af at tale sammen. Kommune, hvor herre bevares. Er kommunen måske ikke præget af savnerøds politik, manglende visioner, spildevandslister, containerkontorer og laveste fællesnævner? Sådan var det jo heller ikke mindst. Og hvad med borgmesteren? Han er jo alligevel kun interesseret i, hvad der foregår i Hammel. Ja. For fanden, Egon. Nu må du jo ikke... Godt. Ja, så kom i gang. Først stjæler vi borgmesterkæden. Niels Brøring har kæmpet hårdt for at beholde den, og vil gøre hvad som helst. Vi forlanger at få en kopi af skødet på Fagerskov Gods, og skriver på eBay på internettet, at det er skødet på hele kommunen. I jo mand ser der en sjak og køber kommunen op for Goldman Sachs, for senere at lægge dem ud som vindmøllemarker. Vi sælger skødet og trækker os tilbage. Det er skide smart. Er det ikke farligt? Nej. Men det er smart. Vi skal bruge en smartphone, en kamera og et pressekort fra Danmarks Radio. Det foreslår jeg. Og så skal vi bruge børge. Det går jeg til. Det er ikke noget. Far, jeg vil gerne. Skide godt, Egon. Men hvordan? Børge, du går ind på borgmesterkontoret og beder om at tale med borgmesteren. Du viser dem pressekortet og fortæller, at du er talentspejder på X-Factor. Du har hørt Niels Brøring synge og spille på direkte tv. Det lyder altså farligt. Og det er skide nødt. Du siger, at du gerne vil have borgmesteren med i programmet. Mens du opholder kontoret, smutter vi bagom og henter kæden. Hvad med borgmester? Kæden ligger på borgmesterkontoret i et pengeskab fra Frans Jæger i Berlin. God gamle Frans. Egon, du er så skide god. Ja, det skal jeg nok klare. Bare rolig. Borgmesteren er slet ikke til stede. Hver dag præcis kl. 13.00 snupper borgmesteren sin minigitar og mødes med to andre fra byrådet, som heller ikke har noget at lave.
Spiller de lidt popmusik i en time, så vi har masser af tid. Det er skidesmart. Hvad gør vi så, Egon? Vi slukker kæden og skal ud via teknisk udvalgskontor. Jamen, er det ikke farligt? Bare rolig, far. Det kan du godt klare. Hold nu kæft, Kjell, og lad Egon tale. Ja, jeg skal nok. Ja, vi skal bruge mobiltelefonen. Benny, du går ind til udvalgsformand på Andreasen og fortæller, at du har stemt på ham. Og derfor kan du gerne have et selfie med ham. Mens Benny tager billedet, forlader vi stille og roligt borgmesterkontoret. Skide smart, du er genial, Egon. Aktionen starter kl. 11.49. Lad os så komme i gang. Thank you.